Hvorfor larmer du så meget? Ja, jeg står bare og rydder op. Du larmer røv meget. Der er noget frisk vand i køleskabet. Det var sgu da en god fest. Altså, folk så ud, som om de hyggede sig. Ja, du hyggede dig i hvert fald med Karoline. Hvad? Jeg synes bare, du brugte meget tid sammen med hende og med mig. Nu ved jeg ikke rigtig, hvad du taler om mig indgående. Altså, jeg talte med hende i sådan 2 sekunder. Talte du bare med hende? Ja, vi talte bare. Er det sådan, du taler med alle piger? Ja, jeg åbner munden, og jeg taler med dem. Hvad der gør med det? Du bruger tydeligvis også munden til andre ting. Okay, hvad er det, jeg mener til, at jeg har gjort? Frederik, jeg så jer sammen. Så jeg sammen hvad? Jeg så dig kysse Karoline foran alle til festen. Foran alle? Foran alle. Okay. Ja, det gjorde vi ikke rigtigt, så det er jo lidt mærkeligt. Jeg ved ikke, hvor du får det fra. Jeg så det. Kan du ikke bare indrømme det? For sidste gang, vi stod bare og talte. Altså. I talte ikke bare? Okay, jeg ved ikke, om du bare ser fascia morgana, eller hvad det er, men... Vi stod og talte i 2 sekunder. Altså... Er det nu Karoline, der skriver til dig? Hvorfor skal du vide det? Jeg vil bare gerne vide, om det er Karoline eller ej. Altså, det skal du ikke vide, alt der sker på min fucking telefon. Skjuler du noget? Nej. Hvorfor må jeg ikke se, hvem der skriver til dig? Jeg må være ærlig, jeg er ret træt af det her fucking lort. Du bliver nødt til selv at rydde det her sted op. Jeg går. Ja, hvor er mine nøgler? Jeg skal lige her, altså. Kan du ikke bare skride seriøst? Frederik? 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 Frederik, vent dig om. Frederik, det er ikke sjovt. Kan du høre mig? Frederik? Hallo? Frederik, vent dig om. Frederik, please Frederik, vend dig nu bare om. Kom nu. Helt ærligt. Vend dig om.